Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode. Lyset blænder lidt, men det går nok. Jeg sidder her om aftenen. Klokken er... Hvad er den? Den er... Snart et. Og jeg skal opereres i morgen. Det er søndag i dag, og det er mandag i morgen. Så jeg skal ikke i skole. Så jeg skal opereres i min tog. På grund af noget nedgroet negl, som har præget mig i et stykke tid nu. Det startede for godt og vel over et halvt år i hvert fald. Siden hvor jeg startede med at få betændelse med tog og alt muligt. Det gider jeg ikke snakke om, for det er ulækkert. Men ja, jeg skal opereres i morgen. Der vil komme video op på det tidspunkt. Det er mandag den 3. Men det kan godt være nogle dage efter, der jeg ikke lige vil komme noget, fordi at jeg skal hvile mig. Og derfor skal jeg så lige slappe af og lave noget. Det kan godt være den her, når den her video kommer op, så er det gået over alt muligt, men eller ikke gået over, men der kan jeg begynde at lave noget igen. Men i hvert fald så ses vi, det er så lige om lidt. Og det er så i morgen for mig, hvor jeg så vil tage afsted. Så snakkes vi ved derefter. Hej. Hej igen alle sammen. Nu er det 8 timer siden sidst, at jeg lavede noget, eller jeg optog det sidste klip. Og jeg skal snart til læge nu. Klokken er 9:30, og jeg skal 20 i, tror jeg. Og det var, jeg stod op klokken 8, så havde lige lidt længere tid til at lige at sådan vågne op. Så det var fint nok. Jeg er lidt nervøs, men ja, vi snakkes ved om lidt, når jeg har været inden fået gjort operationen. Ja. Det bliver ikke sjovt. Nå. Hej. Hej alle sammen, og velkommen. Det er så dag 2 nu. Men ja, jeg fik ikke lige optaget i går, da jeg kom hjem fra læge, fordi at jeg var smadret. Det gjorde ondt. Jeg skulle bare ind og lægge mit benet op, som jeg fik besked på. Så klokken den er lidt over 12 nu, så jeg skal om lidt til lægen for at få ny forbinding på, da den kan risikere at have blødt igennem og alt muligt. Så det kommer til at ske her klokken 1, tror jeg det er. Og så må jeg lige finde ud af, hvor meget jeg kan derefter, fordi at ellers så har jeg bare ligget mine ting. Jeg har set så mange film. Jeg har set den der Bad Neighbors, og jeg har set Transformers og Nonstop. Jeg har faktisk ikke fået set. Sådan så jeg lige. Det var en fin film. Den vil jeg godt lide. Så de kan anbefales. Hvad snakker jeg om? Åh, jeg er bare så træt. Det er helt sindssygt. Det er kun min tog, den dunker, og ja. Så den er pakket ind i en hvid kugle. Og så må vi lige se, hvordan det står til i morgen. Om jeg skal i skole der eller ej. Fordi at jeg er glad for, at jeg ikke skulle i skole i dag, fordi det er ondt. Og jeg er sgu også lidt bange for, at man kommer til at ramme den. Fordi jeg tror, det kommer til at gøre hænger nice. Men ja, det var lige dagens update. Jeg
tror også, jeg vil filme, når jeg kommer hjem fra lægehuset, fordi at jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvornår. Det er i hvert fald, jeg tror, det er i morgen allerede, eller så er det i aften. Og jeg skal have forbindingen af. Og så skal jeg så have et plaster på og sådan noget, når jeg skal sove, og det bliver noget bøvl. Jeg magter det ikke. Men jeg glæder mig til, at jeg kan komme op og stå og lave noget, så ja. Jeg er fucking træt. Nå. Det var det for den her gang. Vi må se, hvad der kommer næste gang. Hej alle sammen. Det er stadigvæk anden dag. Og jeg har lige optaget en video, som er kommet ud her den 4. Hvor jeg sådan lige fortæller om, hvorfor der måske ikke kommer en video op. Men det er der jo nu, når den har kommet op. Så ja, i dag har jeg fået ny forbinding på. Jeg gad ikke kigge på den, så. Jeg ved ikke lige, hvordan min tog ser ud, men den går ondt. Den dunker. Sådan, nogle gange så har den sådan, ligesom din hjerterytme. Det er sådan virkelig weird. Det har den. Ja. Yeah. Der er ikke så meget lige at. Det er aften nu. Klokken er 10:30. Så jeg vil prøve at tage i skole i morgen. Hvis jeg ikke gør, så kommer der en video om det. Kommer den simpelthen dag 3. Men jeg er lidt skeptisk, fordi at jeg er sgu også lidt bange for, at folk kommer til at stå ind i den. Men ja, den går ondt. Det har den altid gjort her om aftenen. Altså ikke altid, men nu her, hvor jeg har fået den skiftet. Det var der også sidste gang. Så rystelser, ja. Nå, det var lige det, jeg havde her om aftenen. Anden dag, der har ikke været, jeg har ikke lavet så meget i løbet af dagen. Jeg har bare slappet af med min tå, fordi at den har gjort ondt. Prøvet at komme lidt op og sidde sådan. Så jeg har ikke lavet så meget. Jeg har lavet det, jeg kunne. Men jeg skal sådan lidt groggy over det. Fordi bare sådan. Men ja, det var lige det, jeg havde her. Måske sidste dag, ved ikke helt. Men ja, tak for denne gang. Ses næste gang. Hej.